Flintjagt. Prøv lige at tjekke det, jeg har fundet herude nu på marken. Så man overhovedet kan se den. Sindssygt. Det er fandme vildt. Nej, hvor er den vild. Spydspids. Eller en dolk. Hvis det er en dolk, så kunne der altså ligge resten af den her. Flintejagt. Det er med en flot.